Filmer den? Cut. Goddag. Goddag. Vi er i H&M lige nu. Eller, vi har så glemt at filme noget fra hele dagen, men altså, vi overlever. Ejler har prøvet nogle sweatshirts. Har du bestemt dig for en, eller? Den. Hun køber den blå. Så. Det er mega cool. That was that. Det kan se 1000 liv. Okay, det kan man nok ikke. Okay, nu vælter det hele. Det er fedt, den kan være i en taske. Du kan bare beholde den oppe. Jeg har mine nye sko på. Jeg føler mig sej. Nu kan man ikke se det. Honeypacker. Nu giver vi et års ekstra en tyk nu. Ring. Så tynd ud. Ej, der gider du godt så tynd ud, tak. Så tynd ud. Okay, det ser virkelig ned. Mine børn. Ej. Jo. Det er også nogen, der har glemt deres sukker. Nej, ikke der. Hvad står der? Er du lækker? Og lille er pænt på mine øjne. Ej, men lyser faktisk rigtig godt for dig. Det er fordi, du er så hvid. Juhu! Man skal bare ikke have onesie på, når man er voksen, Alma. Man skal bare ikke have onesie på. Filmede du der? Ja. Det er sådan lidt. Har du købt mange lækre ting, Alma? Jeg har købt mange poloer. Det er også lækre ting. Got it. Polo. Jeg ved ikke, om jeg er sulten. 1927. Så har jeg i morgen til. Dette hus er fra 1927. Hvordan har vi det med det? Det er rigtig dårligt. Altså... Mine fødder går ondt. Fuck, den filmer. Fuck den film. Det synes jeg vist. Fokuser. Den kan ikke. Snæft. Jeg synes, vi skal lave en... Fokuser for folks sake. Der. Hvad har vi købt, når vi kommer ind? Når vi kommer ind i bilen. Det synes jeg. Fokuser. Der. Hallo, hvor langt er du? Den der cocktail. We have bought Tom's chocolate. Tom's kakaomælk omrystes. Ej, der er kun 1,5% fedt i den. Så røg jeg slå i den lys der. Got the windows down. Yeah, we'll be doing what we do, just pretending that we're cool, and you know we do. Yeah, we'll be doing what we do, just pretending that we're cool. So tonight, let's go crazy, crazy, crazy till we see the sun. I know we remember, let's pretend it's love, and never, never, never stop for anyone. Tonight, let's get some and live while we're young. Oh, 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 oh.
crazy, crazy, crazy to